Okay, kan du løse den her? Fordi hvis ikke du kan, så lad mig lige hjælpe dig med, hvordan du gør det. Okay, her har vi ligningen 3x plus 5 er lige med 15 plus x. For at isolere x i den her ligning, vi vil nemlig godt finde ud af, hvad x er lige med. X er lige med. Ja. Den måde, vi så kan gøre det på, det er ved, at til at starte med, kan vi prøve at fjerne alle de normale tal på den her side. Lad os sige det. Så her kan vi så trække 5 fra på begge sider, så vi kan ende med at skrive 3x plus 5 minus 5 er lige med 15 plus x minus 5. Vi kan så se, at 5 minus 5, det er bare alligevel 0. 3x, og så har vi så 0 her, som vi ikke behøver at skrive, er lige med 15 minus 5, som er 10. Og så kan vi så plusse x. Det vi så vil gøre nu, det er, at vi vil prøve at få alle x'erne hen på den ene side. Og den side, der det er nemmest at gøre det med, det er den her, fordi her er der ikke nogen tal. Så, og det kan vi så gøre ved bare at minuse x på begge sider. Så vi kan så skrive 3x minus x er lige med 10 plus x minus x. Vi kan starte med den her side, fordi det måske er lidt nemmere. Der kan vi så sige 10, og så plus x minus x, hvilket er 0. Og på den her side, 3x minus x, så har vi bare 1 mindre x, som er 2x. Og så det aller sidste, vi kan gøre, for at finde ud af, hvad 1x det er simpelthen bare ved at dividere med 2 på begge sider. Så vi kan skrive 2x divideret med 2 er lige med 10 divideret med 2. 2x divideret med 2, der går toerne bare ud med hinanden. Så det hedder simpelthen bare x er lige med. Og så 10 divideret med 2, det ved vi så, det er 5. Så vi finder så ud af her, at x er lige med 5.